kiss for you. Hallo, hallo. Hej, mester. Kunne de tænke dem at købe et tæppe? Er det ikke ham her, jeg skal snakke med, Emil? Nej, det er mig. Hov, ej, du skal ikke slå ham, Emil. Det er ham, der arbejder her. Du... Achu! Emil, hvad laver du? Jamen, det er fordi, jeg har fået arbejde her, Mikkel. Kom herover. Okay. Okay, jeg vil gerne have et tæppe, så. Hvilke farver kan jeg vælge mellem? Hvilken farve kunne du tænke dig? Et blåt tæppe? Det skal jeg lige gå ud og se, om vi har på lageret. Okay. Altså, Mikkel, når du siger blåt, ikke? Ja. Så får du begge to, altså. Tak, Emil. Hvad skal jeg give? Ikke noget, Mikkel, for jeg arbejder her, ikke? Ej, Emil, det kan vi ikke, det der. Emil. Så, undskyld, det var ikke, ja. Emil, ved du, hvad det er, vi skal i dag, hva? Det er i dag, og det er faktisk en meget stor dag. Bare lige, også til jer derude, som ser med, det er en mega stor dag i dag i Emil versus Mikkel. Er det rigtigt, Emil? Fordi, hvad er det, vi skal i dag i Emil versus Mikkel? I dag skal vi lave den sygeste kamp. Vi skal lave den vildeste kamp. Og det er simpelthen, at vi skal teste, hvor gode sportsmennesker vi er. Fordi vi skal nemlig... Emil, kom tilbage. Kom tilbage, jeg Emil! Prøv at se her. Nej, du kan ikke bare løbe væk. Du skal ikke... Emil! Hallo? Emil, hvad laver du? Du skal bare lige prøve at se her, Mikkel. Okay, men vi skal altså spille en masse ishockey, og der er en kæmpe arena derinde lige om lidt, som vi skal ind i, og der er omklædningsrum, der er det vildeste tøj til os. Det hele, det er så vildt. Så det skal vi altså ind i, og vi glæder os så meget. Emil, hvad er... Hvad så? Prøv at se, Mikkel. Nå, det er arenaen. Jeg vil lige at tjekke det her ud. Og det er arenaen, vi skal kigge på. Det er altså selve arenaen, den her. Og den virker fuldstændig, som den skal. Altså, der er to mål. Der er blåt hold, og der er rødt hold. Og der er en pointtavle deroppe. Og vi skal spille ishockey, Emil. Vi skal spille ishockey. Ja. Du. Så lad os, ja. Lad os komme ned til omklædningsrummet, og så lad os komme i gang. Hvor er det? Hvor løber vi hen? Bare kom. Nå jo, den der var ja, det rigtige. Ja, lige præcis. Sådan der. Oh, okay, jeg glæder mig så meget. Og det er også fordi, jeg ved, at jeg kommer til at give dig smæk, Emil. Jeg ved, at det er mig, der kommer til at vinde, altså. Nej, Mikkel, du sagde vist lige noget forkert der. Nej, jeg er ærlig. Jeg er fuldstændig ærlig. Og når jeg er ivrig... Det ved jeg ikke. Altså, alle jer, der ser med, hop da lige ned og smid et like på den her video, fordi den her serie... Mikkel, lagde du mærke til, at der var en pil der? Hvor er der en pil? Åh, ja, det kan jeg da godt se. Men at den her serie med Emil versus Mikkel, vi er så mega hyped over den, fordi at det gør altså, at mig og Emil, vi kommer til at kæmpe imod hinanden i alt muligt nice noget. Og bare den sidste video fik så god feedback. Er det ikke rigtigt, Emil? Ja. Så altså, hop da lige ned og smid et like. Lad os se, om vi kan ramme 2.000 eller sådan noget. Det kunne være så nice. Emil, er du på blot? Nej, jeg vil ikke med. Okay. Jo, nu er du der. Jeg er på blot hold. Jeg tager lige en stak bøffer. Det må man gerne, ikke? Ja. Yes, okay, så jeg skal ind i det blå omklædningsrum her, og der er lige lidt spejle, man kan se sig selv i. Og jeg ser bare så lækker ud. Og der, hvad er det her? Ej, okay, jeg tror det var noget bad eller sådan noget. Er det, det er lige her. Okay, jeg skal have fuld blot outfit på. Sådan der. Og så skal jeg have nogle hockey sticks. Okay, så de er faktisk... Okay. Så sådan der. Okay, så der er en svag hockey. Du. Væk med dig, Emil. Væk med dig. Nej. Emil, det må du. Du. Emil, hvad har du valgt? Har du valgt medium? Jeg har valgt den lille. Den lille? Hvorfor står der så? Nå ja, okay, det kan jeg godt se. Skal vi vælge medium eller prøv lige at se den store. Hvor stor er den? Okay, hvor skal vi tage mellem? Mellem? Nej, ja, medium. Den er sådan en god størrelse. Og ja, vi skal ud på banen, Emil. Det her, det bliver simpelthen det vildeste. Og jeg synes, at vi starter nede i vores mål på den der røde linje. Der er op mod... altså, du ved, den bagerste røde linje, okay?
Altså ind i målet. Altså ind på målet. Ja, lige præcis. Og så tæller vi ned, og så løber vi bare ind og slår til den, okay? Og så er kampen begyndt. Okay, Emil? Det er en genial idé, Mikkel. Er du klar? Jeg er så klar. 3, 2, 1, go! Ho, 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 ho. Yes, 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 yes. Nej, dang it. Hvad er det, der står på den, der står MSL? Emil, nej, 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 nej. Ej, jeg kom til at slå dig. Nej, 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 nej. Ah, Emil, det må du ikke, det der. Det, du Emil, også mig en gang. Du får rødt kort for det der. Ja, den er. Mor, du. Yes, yes, yes. Tak. Nej, dang it. Okay, Emil, fra nu af, der får man rødt kort. Nej, den anden får et mål, hvis der vi slår hinanden, okay? Så er det målspark, eller mål, hvad hedder sådan noget? Det tror jeg, hvis det er. Okay, Emil, bare tag den, og så... Der står 0-0, altså, hvad sker der? Go! Go! Nej, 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 yes, hvor er jeg heldig. Okay, go, go, go. Sådan der, yes, yes, yes. Go Team Blå, go Team Blå, go Team Blå. Da! Sådan der. Yes, yes, yes. Ej, Emil, det er et mål til mig, det der. Det, du. Da, hey, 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 hey. Emil, du må ikke snide på den måde, du er fuldstændig. Så. Men vi har faktisk slået hinanden to gange med, så nu er vi lige. Okay, det kan vi godt sige. Ej, ej, undskyld. Sådan, yes, yes. Nej, hvor var det tæt på. Hvorfor er vi, Emil? Nej, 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 nej. Åh, yes. Hvor er det? Nej, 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 nej. Yes, yes. Aha, yes. Nej, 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 yes. Det er løgn. Yes, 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 hvor er det vigtigt. Der står 1-0 nu. 1-0. Okay, Emil, vi skal starte ned i hver vores bane nu, okay? På samme måde. Og så tæller vi ned fra 3. Er du klar? Der står 1-0 til mig. Yes. Okay, Emil, er du klar? Du tæller ned 3. den her gang. Ja, du tæller ned nu. 3, 2, 1, go! Okay. Okay, okay, okay. Yes, yes. Yes! Nej, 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 Emil. Oh, nej, nej. Oh, yes, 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 yes. Den er simpelthen på vej ned. Nej, hvor var det tæt på? Så, yes, nej, yes. Oh, nej, nej. Du er ret lige på målstregen. Emil, nej, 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 nej. Yes, yes. Hvor er det hen? Haha, okay. Hvorfor er det så sjovt det her? Oh, nej, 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 nej. Okay, yes. Oh, ah, du ramte stolpe. Emil, du ramte stolpe. Hvor er det sindssygt. Yes, yes, yes. Jeg har den, Emil. Jeg har den. Nej, hvor var det? Nej, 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 nej. Hvorfor er det så en salg, man er på? Man er på hele tiden. Emil. Nej, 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 nej. Oh, yes, yes, yes. Team Blå for the win. Team... Nej. Emil, nej. Nej. Okay, Emil. Jeg bliver helt forpustet, altså. Jeg bliver helt forpustet. Okay, Emil. Okay. Emil, kan vi ikke... Jeg tager lige en timeout. Jeg skal lige ind til mit team her om bagved, og så lige snakke taktikker. Okay, hold. Hvad gør vi? Vi... Mikkel, du snakker med dig selv. Emil, var der nogen, der ringede dig op dernede? Nej, det tror nej. Jeg vist nok ikke lige en af. Okay, vi vinder bare. Ja, top. Det var nemt. Så er jeg klar igen, Emil. Ja. Og vi starter bare lige på hver vores drej her. Du tæller ned. Okay,
3, 2, 1, go! Ja! Emil! Ja! Hvor er det vigtigt! Det er det hurtigste mål, jeg har lavet jo. Det er så også det andet mål, jeg har lavet, men altså. Okay, vi prøver igen. Er du klar? Okay. 3, 2, 1, go! Yes! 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 Jeg vidste, du ville gøre det der. Hvad står der nu? 3-1 til mig. Nej, til mig, Emil. Der står 3-1 til mig, du. Er du klar? Jeg er så klar, Emil. Det her, ikke også? Det var dig, der vandt sidste gang i Emil vs. Mel. Kan du huske det? Men i dag, der er det mig. Spiller vi til 5, eller hvad spiller vi til? Ja, det tænker jeg. Okay. 3, 2, 1, go! Au! Du sparker mig væk fra bolden, Emil. Det er ulovligt. Det er, kan give rødt og gult kort. Emil! Nej! Nej, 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 nej. Den har jeg, den der. Yes. Ej, du skal da ikke sparke ned på dit eget mål, Emil. Er du ikke klar om? Åh nej. Nej. Yes. Ja, den er ikke ud over. Okay. Nej. Hvorfor er det så sjovt det her? Okay, der står 3, 2. Okay, Emil. Er du klar, Emil? Ja. 3, 2, 1, go! Du var sygt glad for dig. Jeg brugte den der helt svage hockeystav til start med, og så brugte jeg. 3, 2, 1, go! Yes. Nej. Emil, du er så... Er det målet? Nej, okay. Okay. Emil. Nej. Nej, det er ikke løgn, det er rigtigt. Tak, Emil. Yes, Emil. Hvorfor er det så sygt, det her? Åh, nej. Nej, ej, undskyld. Emil, nej. Ej, okay. 4-3, Emil. Du kan stadig godt nå at vinde. Det skal du ikke. Det må du ikke, Emil. Du må ikke vinde den her. Okay, er du klar nu? Jeg er mere end klar, Emil. 3, 2, 1, go! Tak, Emil. La. Ej, nej. Jeg kunne vinde, Emil. Nej, jeg kunne vinde. Nej, jeg kan ikke. Nej, det er ikke fair. Nej. Yes, der er målspark. Så, Emil. Du skal ikke stå lige der. Målspark. Yes. Jeg gør det. Nej, Emil. Hvorfor er jeg så uheldig? Okay. Emil, der står 4-4. Okay. Nej, 2 sekunder. Det var en vinder. 2 sekunder. Hvorfor er jeg så dårlig? Okay, er du... Nej, okay, er du klar? Ja, du er så dårlig. Ej, hold da. Hold da mund, Emil. Okay, 3, 2, 1, go! Yes. Emil. Den her, den er min. Yes. Ja, hvor er det sygt. Hvor er det vigtigt.
Yes! Yes! Mikkel blev vinderen! Af dagens episode af Emil versus Mikkel. Det kan endda være, jeg kan få et bonusmål med dig her, Emil. Doi, det var tæt på. Du skal ikke score med mig, Mikkel. Jeg gjorde det. Gjorde jeg det ikke? Nej. Nej, jeg ramte overlægger. Jeg ramte overlægger. Nej, jeg ramte stolpe. Hvorfor kan jeg ikke score med dig? Så der. Væk med dig. Væk med taberen. Så der. Jeg skal jo op og stå et eller andet sted, Emil. Nej, stop, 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 stop. Så der. Ja, nej, jeg ramte forbi. Okay. Okay. Vil du herop? Hvordan kom du derop, Emil? Jeg hoppede bare. Det er vinderen, der skal stå derop. Hallo alle sammen, jeg er vinder. Jeg kan ikke komme derop. Åh, nej, hvad? Det vil hjælpe mig. Yes. Nej, nej, Emil, ikke efter jeg har brugt så lang tid. Ej, Emil. Mikkel, jeg er fanget. Det var da sådan var, Emil. Hvad sagde du? Okay, så der. Det vi gør, Emil. Jeg sender lige hold i scoret. Det vi gør, Emil. Ja, okay, super. Det vi så gør, det er, at vi tager vinderhjelmen og putter deri. Okay, det kan vi ikke. Jeg troede det var ret sejt. Nå, i hvert fald, så var det afsnittet af Emil versus Mikkel. Mikkel versus Emil, hvad man nu kalder det. Og ja, den vandt jeg, så vi har vundet et afsnit hver, Emil. Og det synes jeg er ret godt gået. Hey du! Hey! Husk i hvert fald at smide et like på den her video. Og så husk at se vores næste video. Den bliver ret vild. Så husk at se næste video. Og så... Hey! Det kan du ikke gøre, det der. Jeg scorer! Jeg scorede! Yes! Husk at se næste video. Og så husk da lige at subscribe til kanalen. Bliv en del af den dejlige Trier familie. Hvis du subscriber, så har du mulighed for at blive nævnt i en video, ligesom den her person. Og ja, altså, den måde du subscriber på, det er ved at trykke på den røde abonner-knap. Ej, Emil, nej, Emil, gjorde du lige det? Nej, det var stolen, Mikkel. Så der, okay. Så der, du subscriber på den røde abonner-knap og på klokken, og det kan du gøre inde på kanalen. Og ellers, så kan du jo, husk også lige at tjekke vores hjemmeside ud. Det glemte jeg helt at sige. Tjek vores hjemmeside ud, der kan man købe en masse seje trier ting. Og ja, du kan jo også subscribe ved at trykke lige her. Og hvad kan man så, Emil? Og så kan man se en af vores andre videoer lige her. Yes, præcis. Så nu kommer mestermålmanden lige. Og så ses vi, vi skal være gode med hinanden, der skal være plads til. Vi ses! Vi ses!